Hej, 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 og godmorgen alle sammen. I dag vil jeg gerne vise min bullet journal for juli måned. Det er jo ved at være juli. Så det her er min forside. Og så igen har jeg lavet en side med min engle på. Og så nogle vigtige ting, jeg skal huske. Nu har jeg ikke skrevet det med sort, så I kan se. Men det er det, som jeg skal planlægge på selve dagen. Så har jeg min YouTube med dato, emne og hvornår jeg skal ud, eller hvornår jeg udgav dem. Min Instagram, dato og emne. Mit søvn. Og her har jeg så nogle gøremål, hvor der står lidt forskellige her. Og det er så månedens dage. Og her har jeg så mine idéer. Og så har jeg så min konkurrencer med dato, hvornår det kommer op selvfølgelig, hvad det er for noget. Og en sidste frist, og hvem der vandt. Og så månedens ord. Undskyld. Og så mandag til søndag, og en notat. Det får 27, 28, 29, 30, 31. Og bemærk her til sidst, så står der ting til næste måned. Det vil sige, at jeg kommer i tanke om, at jeg skal have proppet et eller andet på til næste måned. Så skal jeg sætte den om her. Og så kan vi lige få et smugkig til august. Den ser sådan ud indtil videre. Så det er, hvad der er lige pt. Med min bullet journal. Og ellers vil jeg bare sige rigtig god fornøjelse. Vi ses derude. Hej hej.